Mit navn er Christina Seehusen, og jeg er nok lidt af en pacifist. Jeg tror på fred. På at vende den anden kind til, for at bruge et bibelsk billede. Jeg tror på højere magter, men om der er én Gud, kan jeg godt have min tvivl om. Men jeg tror på et guddommeligt princip, at alt er forbundet, og at der er en form for intelligens og mening bag altings skabelse. Intet er isoleret. Alt hænger sammen. Uendeligheden i tid og rum, som vi ikke fatter, peger i den retning. At der er noget større end os på spil. At det ikke bare er tilfældigt. At der er en mening med det hele. Måske er det bare noget, der foregår inde i vores hoveder. Evnen til at forestille os ting er det særlige ved os mennesker, og en af grundene til vores arts succes. Men selvom det skulle være tilfældet, og selvom guddyrkelse har ført til krige, er der positive træk ved alle religioner, som vi mennesker kan bruge til noget godt. Der er regelsæt for samvær mellem mennesker, som man kan finde en ældgammel visdom i. På den måde er jeg et troende menneske. Jeg er også arkæolog og arbejder med at afdække den del af vores historie, som ingen har skrevet ned. Det gør jeg blandt andet under arkæologiske udgravninger forskellige steder i landet. Min største interesse er at udgrave menneskets natur. Hvad tænkte folk i oldtiden om, hvordan verden hang sammen? Hvad troede de på? Hvad var de villige til at dø for? Hvad var de villige til at slå ihjel for?